Det er morgen i Nuntala. Klokken er lige lidt over 6, og vi har besluttet os for, at vi tager afsted lige så hurtigt vi kan, så vi pakker lige vores grej, og så tøffer vi ud af byen. Jeg kan høre igennem væggen, at de også er ved at vågne inde ved siden af. Væggene er så tykke, tror jeg. Dejligt, at den er klar. Godt at det der regnslag. Ja, det kunne have. Det er helt fugtigt. Nu kommer der lidt sol hernede til ud til. Men det er også klar op. Den er lidt Jurassic World. Den her sådan Landskabet virker helt forhistorisk, og vi forventer næsten, at en dinosaur stikker hovedet op og kigger på os. Nej, tror jeg ikke. Kom ind. Måske ikke tage flere. Det lyder fuldstændig som hylende vandrør, men en lokal mand fortæller os, at det er en slags græshopper, der holder til i området. Nu er det der. Der er det der. Det rykker sig hele tiden. Og når man går hernede af, så skal man altså virkelig passe på, for der er mos på næsten alle stenene. Ja, og der er ikke anden mos her, hvis hvor næsten alle er glatte. Den er meget glat, den der. Det er 2 timer nu. Med klipper og sten og op og ned og vådt og mudder, og man skal virkelig være på hele tiden, for at det ikke går galt. Er I med? Så er vi snart i Jubing, og vi er kommet til et lille sted, hvor man kan få lidt morgenmad. Og Utskochi River går lige hernede. Det skal jo være den, der kommer helt op på Everest med smeltevand. Milo har allerede gået 11.350 skridt, så det endte med at blive en temmelig lang tur, før vi nåede til morgenmaden. Jeg tror, vi er kommet hen over det, de kalder morgenmad. Drinks, de er lidt dyre. Så har jeg fået mange. Jeg må lige smage. Det smager godt, de fritter der, hva'? Lige af frisk krattet kartofler. Det er også rigtig lækkert. Må jeg smage en, så? Vi får et skønt måltid mad og bliver fotograferet af verden, der synes, det er herligt at få besøg af sådan en stor familie, og især med en dreng på Milos alder. Hey, du klar efter en lang dejlig pause? You don't own me. Nej, du er for langsom. Ej, jeg gider ikke at gå med mor. Og det er mega langsom. Mine ben, de skal lige i gang. Mega det. Stig, hurtigere op. Hun er langsom til at blive varm. Jeg var så fedt. Og så er det Go! Vi står her ved Utskochi, som kommer helt op fra en gletsjer op ved Gokoyo. Og så tager den kalk med ned. Derfor bliver den sådan mælket i farven, så de kalder den Milk River. Og så er vi begyndt på opstigningen. Jeg skal komme nu her 900 meter op. Fuck, følg med. Stigningen den fortsætter og fortsætter, og lårmusklerne er bare fuldstændig færdige. Kilo og 200 gram til, hvad de her vejer. Og de bærer simpelthen så mange op. Sidste by, vi var i, tror jeg, der stod 30 legnet op, bare foran det ene hotel. Og det her, der står der også en hel masse derhenne. Så hvordan de får dem op, det synes jeg er lidt vildt. At de bærer sådan nogle op, hver gang de skal kunne lave mad og få noget varme også. Er det en ine? Ja, det er en ide. Den er bare meget lille.
Jeg kan slet ikke. Jeg synes, det er så ulækkert. Okay. Brug et smørforsbar på. Ej, er der ikke? Jeg venter til mor kommer. Ej, gør sådan her. Er du klar? Giv den ordentligt, ikke? Det gør det. Kom så. Ja, satan. Ilerne er ulækre og irriterende, men de er ikke farlige. Alle på nær Milo er blevet bidt, og denne her fandt jeg i mit sengetøj i morges, hvor den heldigvis havde ligget uden for soveposen. One family on? Yes. Hey. You have more children or only one? Two. One now 3 months. First time Nepal? Yes, first time. If you walk slowly, how long to Kaikola? 1.5. 1.5 hours? Yeah. Okay. I'm 1 hour. Yeah, you are fast. Yeah. Så er der frisk vand om et øjeblik. Og godt nok en fin lille kilde at tage fra. Bare en fart på. Nu er den fart på. Jamen, vi hælder det over. En lille hurtig løber. Du holder den fint over. Så den er helt rød foran. Den skal derop igen. Ja, det er den vil op. Den skulle lige se, hvor den skulle hen. Så tænkte jeg, nej, det var den vej, jeg skulle. Der skulle være 1,5 til 2 timers vandring. Herfra Ja, vandring uden pauser. op til Busa. Og det skulle være turens hårdeste. Vi kan simpelthen ikke se, hvordan det kunne blive. Det skulle være hårdere end det her. Det der, du må være til Busa. Det må det næsten være. Vi kom derfra, ikke? Vi kom derfra. Når vi kom derfra, så skal jeg sørge ikke den vej igen da. Nej. Nej, det ville være spild af tid. Men folk som der ikke. Bare fordi kaffe stinker. Vi beholder bare vores kaffe for os selv. Lidt tidligere på ruten i dag, der fik vi at vide, at en af han havde talt, at der var 40 turister, der kom forbi på sådan en dag som i dag. Når det er højsæson, så kommer der 150, så det viser jo lidt, at lige nu der slås vi så med regnen. Til gengæld så har vi de her stier fuldstændig for os selv, og når vi kommer ind på sådan et tehus som her, så er der kun os, og det er simpelthen så fedt. Det er bare lige os. Vi kommer her, vi har ikke nogen bager, vi har ikke nogen guide, vi kan tilpasse det hele fuldstændig ligesom vi har lyst til. Og vi har lige fået verdens bedste kop kaffe. Altså selvom du ikke kan lide kaffe. Du har fået kamillete. Og så har vi fået kæmpe skåle med popcorn. Da regnen endelig stilner af, fortsætter vi vores vej igennem Kaikola. Vi forventer at nå Busa om 1,5 til 2 timer. Så er der lige musik derinde og tøj, hvis man lige skulle købe en ekstra t-shirt. Med alt det våde tøj, vi har. På grund af vejret har der hverken kunne lette eller lande fly i Lukla, og det gør, at vi har stierne stort set for os selv. Ej, okay, nu går vi lige ind i togen. Men jeg synes simpelthen, at den lille by der, den har været den sødeste by at gå igennem. Så vi kan putte, vi lader være med at falde ned her. Det siger vi ikke må. Simpelthen det mest behagelige sted, vi har været på. Lige sådan i dag. Det er fuldstændig, så man kan tage almindelige skridt. Og det var det her, de havde sagt, var det allerhårdeste stykke. Vi må et eller andet rigtig grumligt vente. Værsgo, vil du ind og se? Au, Kian, hvor er du ulækker. Hvor sker der skørt? Au. Jamen, jeg er træt, vel? Du skal gå på toilettet. 우리 근데 비디오 스테일러 아니 똑같다. 봐볼까 얘래. 이걸 레포트 기체.
Namaste, Sisa. Namaste. Hallo. Hallo. Skal vi gå lidt længere? Lidt længere. Lidt derovre. Can I see your board? Wow, it's a nice one. Hallo. Hallo. Hvordan skal jeg kunne gå 13 km i morgen? 650 meter ned, 1000 op, 13 kilometer. Og jeg kan hverken komme op eller ned ad trappen til vores værelse. Det er helt vildt. Min ben kan simpelthen ikke mere. Det er også nogle meget stejle trin, hedder det på dansk.